Det var en meget nervepirrende afgørelse, det her. Hvordan var det her den første gang, hvor der var nogen, der kunne blive stemt hjem? Jeg synes faktisk, det var helt vildt grænseoverskridende at stå så tæt på Lucy Love og Nicolai Nørlund og ligesom dømme en ude, som kæmpe, altså sindssygt gerne ville have fortsat sit arbejde. Jeg synes, det var vildt grænseoverskridende og helt vildt forfærdeligt, hun er ude. Men det havde været lige så forfærdeligt med alle de andre fem. Ja. Hvordan har du opbygget et forhold til de deltagere, der er der nu? Nu har jeg alligevel arbejdet sammen i en uge. Ja, det har vi. Jamen altså, hvad skal jeg sige, vi har det jo bare helt vildt hyggeligt sammen, og de har det hyggeligt sammen. Der sker jo et eller andet med, at man rykker sammen, når man er i en, hvad hedder sådan noget, i en spændt situation på en eller anden måde. Ikke? Altså, rykker man nok tit lidt tættere sammen, og det er helt tydeligt det, der sker på sådan et hold her. Ja. Men du har været lige ked af det, ligegyldigt hvem der var røget hjem. Jamen det kan jeg mærke, det havde jeg. Altså jeg kunne mærke på forhånd, at jeg anede ikke overhovedet, hvordan den her aften ville falde ud. Og havde heller ikke noget, jeg håbede på. Så det havde jeg. Det bliver ikke lettere de næste fredage. Tak. Tak.